prøve at bare ringe, nu kommer lige meget hvad der er, så tænkte jeg, så sæt dem til. Bare ring, så det kan være vigtigt nu. Det er vigtigt. Og den anden, der vil du selv afdele så på 7 timer, så nej. Jeg husker, at siger, okay, så. Jeg har en uge til omregistrering. Nej, det var ikke færdig en uge, så omregistrering skal jeg herfra, der er. Det bliver omregistrering, kommer der en omregistrering, så får man ikke nummerplader med. Kører andre snart, og det er ikke det andet, der. Okay, så du kan bare sælge den bil. Du kan ikke sælge det sådan. Nej, jeg har ikke sat den sat. Du var nummer 3 eller 4, der henvender sig. Så, men altså, du vil så ikke give rabat. Så jo, du kan ringe om en uge og 14 dage. Og det ikke sådan på det tidspunkt. Det giver masser af rabat. Masser af rabat. Ikke sådan på 14 dage, så får du til halv pris. Altså det er masser af rabat. Det giver du væk. Hvorfor så ikke bare give bilen lidt billigt nu, jeg kommer? Fordi ikke nu, det er først om 14 dage. Nå, okay. Okay, mand. Ja, okay. Det er sådan, det er. Jeg forstår det først, at 14 er bilen solgt. Jeg har solgt den, så du har dit nummer. Det er ikke rigtigt. For andre brug for dit nummer. Hverken før og siden eller efter. Det passer. Det bliver passet til jorden. Det er ikke fordi, jeg ikke kan stå under i morgen, så det kommer næste i varme med. Det vil gerne komme med. Jeg vil prøve efter før. Hvor er jeg ikke i dag? Oppe i parken, eller hvad? Nej, jeg tror, der ligger en over i sin seng. Hvad siger du? Jeg tror, der ligger en over i seng. Jeg ved ikke, om i parken, hvis jeg er deroppe på dig i pladsen nå. Nå, det er. Jeg kan ikke se. Er det en stor eller lille gris, så? Baser? Der er en lille en herinde. Ikke sådan. Nej, skal du have pastasager med i skole i morgen? Nej. Jeg optager. Hvad siger du? Hvad siger du? Jeg optager. Det må vi du optager. Jeg vil give 20. Nu må jeg komme. En halv time og hente. Nej, det skal jeg ikke. Jeg har ikke noget 6 14.
chauffør, han